Så kunne jeg se bedre. Nej, husk, at du hvad de vil have, synes jeg. Det er det, de vil have, når de kommer ind. Jeg føler, at det er 5 måneder bøger med. Er det det? Ja. Det er fandme sjovt at se alle de der fulde mænd. Siger du, at der er? De er ved at stikke af. Hvem? Hvem skal være? Christian Poul.